så heldig at være formand for det udvalg, der hedder bæredygtighed og landdistrikter. Og det er jo også, det har lidt med det her ud at gøre, og det er vi mega stolte af det område herude. Og så er det jo ikke noget, der er bagend, når det så kan bruges til sådan en byggefestival op, hvor det er rigtig mange folk, unge mennesker. Det er vi super glade og super stolte af. I dag der findes det 300 danske æblesorter. 20 af disse er kendt her fra Alsa og Sundevej, hvor en stor del er gået tabt indtil for nylig. Det var tanken i 2018 hos daværende byrådskollega Rikke Lock-Harvey, at disse sorter skulle opformes og udplantes i offentlige og historiske frugthaver, så borgere i hele kommunen og turister de kunne få glæde af dem til daglig. Det lå nok lidt i at fokusere de lokale æblesorter, og man kan godt sige, at det Rikke havde tænkt, at det var de langthængende frugter, lavthængende frugter, vi skulle samle op. Så der har hun en god pointe i det. Historien den beretter om Danmarks første planteskole, som lå i Sønderborgs bymidte. Den lå faktisk der, hvor det gamle rådhus ligger i dag. Planteskolen blev etableret i starten af 1700-tallet af Fortmanns-slægten. Lige før dette havde en af Arnfeldt-greverne fået nogle podekvister sendt til Gråsten fra Alperne. Æblet er i dag kendt som Gråstenæblet og Danmarks nationalæble. Det har været en stor samling af frugttræer i Sønderborg, Augustenborg og ved Nordborg Slot. Sidst nævnte havde på et tidspunkt 550 forskellige sorter frugttræer. I 1814 krævede det slesvigske skolelov endda, at der blev undervist i havebrug, frugtavl og i pøjning. Formålet med æbleprojektet var, at det skulle sikre en egenspecifik levende kulturarv ved at give de lokale æblesorter tilbage til lokalbefolkningen på Als og Sundevej. Det var et af allesammens arv og investering. Så kan man sige, at lokalsamfundet, landsbylag, byboerne, de skulle have ejerskab tilbage over de lokale æbler, der inddrages i opgaverne med at anvende og bearbejde og bevare de æblesorter, vi blandt andet kan se ude i haven i dag. Drømmen var, at det skulle gives mulighed for at have eksempler af de lokale sorter i deres egen have og adgang til disse i de kommunale frugthaver. Permahaven, som I kan se herinde, og den er jo åben fra Nord, hvor I er velkommen til at gå ud og kigge ind i den. Det er et af de konkrete handlinger, der er udført for at bevare de historiske æblesorter fra Als og Sundevej. Udviklingen af æbleprojektet og permahaven skete omtrent samtidig med, at byrådets beslutning om etableringen af det, vi står i her i dag, Center for Verdensmål. Med havens placering her ved Løkkegård er det naturligt, at besøgende til området slår et slag forbi her og stiller nysgerrigheden og informationer i det ombyggede hønsehus, om både permakulturen og Center for Verdensmål. Det hønsehus, det er det, I kan se lige ved siden af, det er også åbent, og man er velkommen til at gå ind og kigge og blive inspireret og få en masse vin. Denne permahave, den er helt unik. De smukke linjer er designet af den kendte irske landskabsarkitekt Mary Reinholds. Samtidig har den danske permakulturist Birgitte Rothman med tanker og omhu lavet planen for valg af planter. I haven der ses de nyplantede podede kvister fra gammel æbletræ indsamlet rundt i hele kommunen, og der ser de gamle æbletræer fra den oprindelige nyttehave. Udover indsamling og podede frugttræer og de indsamlede æblesorter bestemt beskrevet og plantet ud i alle steder, andre steder i kommunen, som eksempelvis ved Borg Olnåstoft Museum og i Lysabel. Mens den tilgroede landbrugshave her ved Løkkegården er på vej til at blive forandret til bæredygtighed permahave,
har foreningen, Æbelforeningen og Permakultur Syd set dagens lys. De frivillige fra Permakultur Syd passer haven og står for arrangementer af vands, undervisning og rundvisning i haven. Alt sammen for at inspirere besøgende til bæredygtighed, dyrkning og øget biodiversitet på egne og fællesarealer. Samarbejdet med Permakultur Syd er et godt eksempel på den type partnerskaber, som Center for Verdensmål er bannerfører for. Stor tak til de frivillige fra Permakultur Syd. Det skal også lyde en rigtig stor tak til Sabo, der til daglig står for vedligehold og rengøring af stier og de grønne arealer. Sørg for, at der bliver lagt brænder ud til shelter, sådan så man kan holde nogle gode varme i de dage, hvor det er lidt koldt. Det er simpelthen guld værd. Og Sabo, det er jo et tilbud for borgere med nedsat fysisk eller psykisk funktionsevne. En kæmpe stor tak til dem. Selve etableringen af havet, den er blevet gennemført i samarbejde mellem Sønderborg Kommune, alle de frivillige, lokale entreprenørvirksomheder. Specielt en stor tak til SIP, til Brønder Nørulf, til Christian Barmsen fra din Heinz-montør, havearkitekt Christian Nordstrøm og ikke mindst Vejr Park. Projektet det er opfinansieret med midler fra blandt andet LRG Sønderborg Områ, Interreg Mile, Friluftsrådet samt kommunens egne landdistriktmidler. Tak til jer alle sammen. Inden jeg giver ord videre, jeg giver dem lige en stor hånd. Med disse ord, der erklærer jeg her med Permahaven og Formidlingshuset officielt indviet. Og så vil jeg her med give ord til Åse, som er fra Permakultur Syd, og hun vil fortælle rigtig meget om et tilblivelse af den her flot permahave. Værsgo, Åse. Tak skal du have. Ja, mit navn er Åse Ditlevsen Fødau, og jeg taler på vegne af Permakultur Syd. Det er en stor glæde at byde jer alle sammen velkommen i haven lige om lidt. Men først så vil jeg gerne fortælle, hvad en permahave er. Perma i permahave betyder permanent, og det vil sige, at det er flereårige planter, der hovedparten af de planter, der vokser, sådan at man planter én gang, og så kan man blive ved med at nyde planten i mange, mange år. Det betyder også, at der ikke er nogen jordbearbejdning. Og det gjorde vi heller ikke, da vi havde brombærmarken med brombær i højde med mig, og skulle lave den om til en permahave. Det vi gjorde, det var, at vi slog brombærene med buskryder et par gange, og så lagde vi kommunekompost på, cirka 10 cm, og en hampedu, fordi vi ikke ønsker at bruge plastik. Og derovenpå har vi så lagt 10 cm træflis. Og når vi planter planterne, jamen så planter vi ned igennem træflisen og ukrudtstuen, og ned igennem komposten, sådan at planterne de har rødderne helt nede i jorden. Det betyder også, at jorden hele tiden er dækket af organisk materiale og levende planter. Og det vil sige, at der hvor vi endnu ikke har levende planter, jamen der har vi stadigvæk træflis, eller vi lægger plantemateriale ud. Man træder heller ikke i bedene. Og det vil sige, at haven den er designet på den måde, at der er masser af stier, og det er rigtigt, som Tom siger, at det er Mary Reynolds, der har tegnet det. Og jeg tror, at hun har kigget på, hvad der var typisk dansk, og set på, at vores muselmalede porcelæn, det er så typisk for Danmark, og de har alle de der små streger på de bugtede planterakler, der er. Og det vil sige, at dem finder vi også i haven, sådan at man kan komme ind i bedene. Når haven er vokset til, og det er den ikke helt endnu,
De første planter er ikke engang 3 år gamle derude. Så er der meget lidt pasning og meget stor glæde ved sådan en have. Vi kan opleve den med alle sanser, og det kan I gøre nu. Brug øjnene, ørerne, fordi der er masser af fuglevildt og andet. Der er mange dufte. Der er meget, man kan smage på, og der er også meget, man kan røre ved, for det må man gerne i den her have. Haven den er også fuld af liv. Der er insekter, padder, fugle og svampe, og så får vi også besøg af harer, rådyr og egern. Og de sidste er vi ikke sådan helt så glade for som de første, men selvfølgelig har de også en plads i det hele. En permahave er et godt bud på fremtidens have, hvor man kan samle kulstof i alt det plantevækst, der er. Og jorden bliver mindre følsom over for kraftig regn og tørke. Og det er jo noget af det, som vi måske kigger ind i med de forandringer, der er i vejret for tiden. Permahaven her er designet som en skovhave, og det vil sige, at der er planter i flere lag. Øverst så er de store træer, og vores største træ er valnødetræet, som I ser helt hernede for enden af hønsehuset. Men ellers så kommer æbletræerne og de andre frugttræer til at udgøre det øverste del af skovhaven. Nedenunder den så er der bærbuske i forskellige størrelser. Nedenunder dem så er der flereårige stauder, som er også spiselige, de fleste af dem. Og nedenunder det så er der så jorddækkeplanter. Og på den måde, når haven går til og dækker det hele, og planterne har fundet den plads, som de kan lide at trives på, så er der ikke plads til de planter, som man ikke har lyst til at have der. Vi har valgt i den her have, at de fleste planter er spiselige, og hvis de ikke er spiselige, så er de til gavn for insekterne, eller også så samler de kvælstof til jorden og de andre planter. Mange af de planter, som I allerede har i jeres have, er spiselige. Og selvom vi alle sammen kender det, vi dyrker i krydderhaven og i urtehaven, så vil jeg bare nævne 2, som jeg er blevet rigtig glad for. Og det er Sankt Hans urt og dagliljer. Dem har jeg ikke spist før, at vi begyndte i permahaven, og jeg synes, at de er nemme at bruge. For nogen kan det godt virke lidt skræmmende at opleve en have, som ikke er ordentlig og pudset, og græsset er skåret af, og så videre, som mange traditionelle haver er. Men for mennesker, som er nysgerrige på naturen, er det en dejlig oplevelse hver eneste gang, man kommer ud i haven. På vegne af Permakultur Syd vil jeg også gerne takke SABU for deres hjælpsomhed. Vi har fået lov at låne lokaler, når vi har kurser i løbet af vinteren. Vi bruger det værktøj, som vi ikke selv har. Vi bruger toiletterne. Og så ikke mindst, så hjælper SABU-folkene altid med et smil på læben, når der skal laves et eller andet i haven. Til sidst så vil jeg gerne sige tak til Byggefestivalen for at tænke haven ind. I har været en stor hjælp til at bygge bænke og gøre kanterne omkring hyggelbedene smukke. Og i morgen så er der også en workshop, hvor vi skal lave ormetårne og kompostbunker eller kompostbeholdere. Og ikke mindst så har I gjort haven levende. Det er simpelthen så dejligt at se den haven blive brugt på mange forskellige måder, og det er lige præcis som vi havde forestillet os. Tusind tak skal I have.